Sylvester, du skal ikke spise med blyanten. Blyanten skal ikke ind i munden. Vil du have en ske? Vil du? Finder far lige en ske til et øjeblik. Her. Smager det godt? Ja. Hvad er det, du spiser? Kold skål, ikke også? Ja. Ja. Hvad har du fået til? Lidt banan. Og lidt brød. Må fåret få lidt? Hvad? Må fåret ikke smage? Jeg tror godt fåret det vil have lidt koldt skål. Må fåret ikke smage lidt? Hvad? Vil du have det hele selv? Du er god til at spise med ske. Faren skulle da have givet dig en hadesmå på, ikke? Hvor hænger din hagesmæk henne? Ja. Hvor er den henne? Ja. Hvor er din hagesmæk henne? Det. Og dig, der har lavet den der fine tegning.